Ferrari, den koster kast, og en Porsche, den er altså heller ikke lige inden for rækkevidde. Så hvis du skal have en billig sportsvogn, der kan følge med de to, så bliver du nødt til at købe den her. Det er en BMW M3 E36 fra 98 med den store 3,2 liters motor. Med 321 hest og en topfart på næsten 300 km i timen. Og den kan blive din for omkring 200.000. Faktisk synes jeg, at M3'eren den er så fed og billig, at jeg bliver nødt til at sætte alle mine sparepenge i en. Da jeg skulle købe den her, så fandt jeg ud af, at der var en helvedes masse faldgrupper med sådan en M3. Og derfor giver jeg jer nu en køberguide til en brugt M3. Det første, du gør, når du finder en M3 til salg, det er at få ringet op og spørge, om der er servicebog på den. Hvis der ikke er, så kan du lige så godt lade være med at tage ud og se på den. Det første, vi skal tjekke, det er under motoren. Og vi starter med at se, at alt det er pænt og rent, som det skal være. Dernæst tager vi fat i oliepinden og ser, at olien er klar og ren. Og hvis den er sort, så betyder det, at den ikke har fået skiftet olie længe. Og det kan altså godt give problemer i det lange. Det næste, vi tjekker, det er dæk og fælge. Fælgene skal selvfølgelig være originale M3-fælge. Det behøver jeg næsten ikke at sige til. Men dækkene. Det er ret vigtigt at se faktisk, hvad det er for nogle dæk, der sidder på sådan en bil. For hvis der sidder sådan nogle lavprisdæk på bilen, så betyder det, at den tidligere ejer, han har faktisk ikke helt haft råd til at vedligeholde sin bil. Den her, det er Michelin Pilot Sport, og det er dem, den blev født med fra fabrikken. Ligesom det er vigtigt, at den har de originale fælge, så er det lige så vigtigt, at den har den originale bagbold. Og det har den her ikke, og det trækker selvfølgelig ned i prisen. Hvis du er en rigtig kender, så skal du have en model fra 96-97, fordi der er dørene i aluminium. Og det sparer altså lige omkring 40 kilo. Kabinen på en M3 E36, den er altså ret speciel med de her lidt mærkelige wader-sæder. Og der skal du altså lige tjekke, at betrækket ikke er slidt igennem her på sidehynden. For hvis det er det, så er du nok brug for en ny kabine. Og det koster altså over 10.000 brugt. Hvis du har tænkt dig at sælge din M3 senere hen, så kunne det være, at det var en idé at finde en i en anden farve end gul. Når du så har tjekket alle de ting, så skal du tage en god, lang køretur. Tag den ud på sådan nogle småveje, som vi kører på her, og finde ud af, om den trækker jævnt igennem hele omdrejningsfeltet. Og i værste tilfælde, så kan det være, at det er hele motoren, der skal skiftes. Og sådan en, den koster altså rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Er du blevet fristet, så kig ind på bilbasen, for der står altid nogen til salg.